Som formand for bankens bestyrelse er det mig igen i år en stor fornøjelse at byde alle sammen rigtig hjertelig velkommen til generalforsamling i Arbejdernes Landsbank. Jeg vil med de ord erklære generalforsamlingen for åben og på bestyrelsens vegne udtrykke ønske om, at vi får en rigtig god og demokratisk generalforsamling. I henhold til vedtægternes paragraf 14 vælger enhver generalforsamling sin dirigent, og jeg vil på bestyrelsens vegne foreslå, at vi vælger Christian Ribe fra advokatfirmaet Bjørst. Jeg skal høre, om der foreslås andre. Så vil jeg overlade styrepinden til dig, Christian. Værsgo. Ja, mange tak for valget. Jeg vil også for god ordens skyld gøre opmærksom på, at jeg udover at være advokat, også er medlem af bankens bestyrelse, så I også ved det. Når en generalforsamling vælger en dirigent, så vælger den også en tillidsrepræsentant, nemlig en, der har til opgave at sørge for, at de spilleregler, der er aftalt i forholdet aktionær imellem, men også i forhold mellem aktionær og selskab, at de bliver overholdt. Og det er det værv, I har givet mig ved at vælge mig som dirigent. Der er særlige spilleregler til hver, næsten til hver punkt på dagsordenen, men først og fremmest så skal jeg forholde mig til, om generalforsamlingen er lovlig indvarslet. Og efter vedtægternes paragraf 10, så skal generalforsamlingen afholdes i København. Det kan vi krydse af. Og så skal den være indkaldt af bestyrelsen med mindst 2 uger og højst 4 ugers varsel på bankens hjemmeside. Og så sker indkaldelse også skriftligt til de aktionærer, der i ejerbogen har anmodet om at få notering herom. Jeg har gennemgået dokumentation for, at generalforsamlingen er indvarslet på bankens hjemmeside, og indkaldelsen den er i år udsendt til aktionærernes e-boks den 23. februar 2024. Og for de aktionærer, som ikke har e-boks, der er der samme dato sendt brev via PostNord. Og meddelelse om indkaldelse, det er også udsendt til bankens medarbejdere, også ved mail af 23. februar 2024. Så ud fra de iagttagelser, så vil jeg starte med at konstatere, at generalforsamlingen den er lovlig indkaldt. Der er også sket udsendelse af dagsordenen, og den vil jeg starte med at gennemgå. Det første punkt er vi allerede færdige med, det var valget af dirigent. Og så har vi punktet 2, beretning om bankens virksomhed i det forløbende år. Og 3, forelæggelse af den reviderede årsrapport med revisionspåtegning. 4, forslag om anvendelse af overskud inden for de vedtægternes paragraf 22 fastsatte rammer, eller om dækning af underskud i henhold til den godkendte årsrapport. 5, godkendelse af bestyrelsens vederlag for indeværende regnskabsår. 6, behandling af fremkommende forslag. Og der er de 4 forslag, der også er beskrevet i den udsendte dagsorden. Punkt 7 er valg af medlemmer til bestyrelsen. Punkt 8, valg af revisorer, herunder også valg af bæredygtighedsrevisor. Og 9, bemyndigelse til generalforsamlingens dirigent, altså til mig, til at anmelde eventuelle vedtægtsændringer til Erhvervsstyrelsen. Og på generalforsamlingen her i Arbejdernes Landsbank, der er det kutyme, at vi behandler dagsordens punkt 2, 3 og 4 under 1, så det vil jeg høre, om vi også kan arbejde på den måde i år. Det kan vi, tak for det. Inden vi så går over til behandlingen af beretningen og regnskab, så skal jeg anmode om, at de aktionærer, der ønsker ordet på generalforsamlingen, de udfylder de her blanketter, vi har fået ved indgangen. Jeg ønsker ordet, sedlerne, og afleverer dem til mig, så skal jeg sørge for, at I får taleret. Derudover så vil jeg opfordre, det er også sådan, vi plejer at gøre her i banken, at man starter sit indlæg med lige at sige sit navn, og så det tilhørsforhold, man nogle gange har, inden man stiller sit spørgsmål eller kommer med sin kommentar. Dagsordenen den indeholder både forslag, som skal afgøres ved simpelt stemmeflertal, for eksempel valg af bestyrelse, anvendelse af overskud osv., og så er der forslagene om vedtægtsændringerne, der skal vi have 2/3 flertal, både af de afgivende stemmer og af den på generalforsamlingen repræsenterede stemmeberettigede kapital.
I den forbindelse vil jeg gøre opmærksom på, at vi er repræsenteret med lige knap 85% af den samlede aktiekapital, og jeg vil også på nuværende tidspunkt, blot for en god ordens skyld, gøre opmærksom på, at langt den overvejende del af aktiekapitalen har givet fuldmagt til bestyrelsen, sådan at bestyrelsen råder over 82% af aktiekapitalen. Det ændrer ikke på, at alle aktionærer de har muligheden i dag og i aften for at komme til orde i forhold til de forskellige punkter og forslag, der skal behandles på generalforsamlingen. Så det er naturligvis alle sammen meget velkomne til. Så vil vi gå videre til behandlingen af dagsordens punkt 2, 3 og 4, beretning, årsrapport og forslag om anvendelse af overskud. Og jeg vil i første omgang give ordet videre til vores bestyrelsesformand, Claus Jensen. Værsgo, Claus. Når jeg her til aften indleder min beretning, kan jeg glæde mig over, at det går rigtig godt for banken. Poul Schlüter sagde de berømte ord, dengang han var statsminister, det går ufatteligt godt. Jeg kunne næsten have lyst til at sige det samme i dag. Jeg er under alle omstændigheder ufattelig stolt. Stolt af, at banken for 15 år i træk er blevet kort til danskernes foretrukne pengeinstitut. Det tegner godt for bankens fremtid. Til gengæld ser fremtiden mere dyster ud, når vi kigger ud i verden. Det er med tungt hjerte, at vi må konstatere, at det heller ikke blev i 2023, at vi fik en afslutning på Ruslands angrebskrig i Ukraine. Heldigvis kan vi glæde os over, at regeringen herhjemme har givet et klokkeklart tilsagn til ukrainerne. En utvetydig melding om fortsat at støtte ukrainernes frihedskamp. Til gengæld fortæller mange hjælpeorganisationer, at de private donationer dykker. Derfor vil jeg også opfordre til, at vi stadig husker ukrainernes frihedskamp, også selv om der er dukket en ny konflikt op, der har ryddet sendefladen. Den 7. oktober 2023 fik vi nemlig en konflikt mere at bekymre os om, nemlig konflikten i Gaza. Konflikten mellem Israel og terrororganisationen Hamas. Det er en ældgammel konflikt, og en tostatsløsning ser desværre ikke lige så oplagt ud for de stridende parter, som den måske gør for os udefra. Det er trist at være vidne til begge krige. Begge krige skaber en usikkerhed for fremtiden, som vi gerne ville have været foruden. Men lad os vende blikket mod begivenhederne herhjemme og i særdeleshed for banken i 2023. Jeg har tænkt at komme ind på dansk økonomi og tage temperaturen på vores arbejdsmarked. Vi skal selvfølgelig runde årets resultat 2023 og forslag til udbytte. Bankens strategi og vores domicil kommer også til at fylde. Derudover vil jeg komme ind på bestyrelsen og vores udvalg, aflønning af ledelsen og lønpolitik, og hvordan vi arbejder med sund virksomhedskultur, og hvordan vi forebygger hvidvask. Så kommer jeg også ind på mangfoldighed og det underrepræsenterede køn, og sidst, men bestemt ikke mindst, selvfølgelig bæredygtighed. Det bliver overskrifterne, og lad mig så dykke ned i dem. Og vi begynder med dansk økonomi. Der er stadig gang i hjulene i dansk økonomi. Det kommer i høj grad de danske lønmodtagere til gode. I vinter troede vi, at der var recession i økonomien, men nu har vi så snart forår, og Danmarks Statistik har fået opdateret deres tal fra 2023, og billedet er heldigvis vendt. I 2023 oplevede vi en vækst i økonomien på 1,8%. Det er pænt, særligt når vi husker, at vi har været ramt af en høj inflation og stigende renter. Inflationen er banket godt og grundigt ned, og nu hvor inflationen er under kontrol, så tyder meget på, at centralbankernes renter også snart skal nedad. Hvis ikke det sker allerede her i foråret, så i hvert fald til sommer. De gode udsigter har allerede påvirket de fastforrentede boliglån. Her er vi gået fra en rente på 5% til 4%. På boliglån med variabel rente er vi vidne til, at rentestigningerne er bremset op. De vil begynde at falde i takt med, hvordan vi forventer, at Nationalbankens rente kommer til at udvikle sig.
Det giver alle sammen luft i danskernes husholdningsbudgetter. Samtidig stiger lønningerne over en bred kam. Det er særligt en udløber af sidste års overenskomstforhandlinger på det private arbejdsmarked. Det har også betydet, at boligmarkedet igen har fundet melodien. Antallet af bolighandler var i januar 13% højere end året før, og priserne på lejligheder og huse er steget med henholdsvis 7% og 4% i samme periode. Ude i Europa ser tingene desværre knap så opløftende ud. Erhvervstilliden i eurozonen peger på tilbagegang for de europæiske virksomheder over de sidste 8 måneder. Samtidig har den tyske økonomi stået bumstille igennem hele 2023. Vi ved, at dansk eksport til Tyskland giver arbejde til mere end 100.000 danskere, så de mørke skyer over Tyskland risikerer desværre også at trække ind over os, eller ind over grænsen til os herop nordpå. Vi har heldigvis endnu ikke oplevet, at den tyske stillstand smitter negativt af herhjemme. Det danske arbejdsmarked slår rekorder i øjeblikket. I 2023 blev året, hvor vi rundede 3 millioner lønmodtagere i Danmark. Fremgangen har været bredt forankret, og de fleste brancher har haft stigende beskæftigelse. Den flotte fremgang står på skuldrene af 2021 og 2022, hvor økonomien var på vej tilbage efter coronapandemiens anslag. Selvom ledighedskøen er blevet lidt længere, så har vi jo stadigvæk en ledighedsprocent på bare 2,9%. Det er fortsat historisk lavt. Tempoet på arbejdsmarkedet er dog ikke helt så højt som det, vi oplevede i slipstrømmen af coronapandemien. Derfor er det heller ikke umuligt, at beskæftigelsen kan falde lidt for en stund. Alligevel bliver der fortsat slået ca. 10% flere nye stillinger op, end der gjorde før corona, så helt sort ser det jo ikke ud. Når vi så kigger på årets resultat understreger, at det går rigtig godt for banken. Frank vil udfolde resultatet under direktionens beretning. Når vi ser på hele koncernen, så har vi opnået et samlet overskud før skat på 2,5 milliarder kroner. Det er det bedste resultat i koncernens historie, og det ligger væsentligt over sidste års resultat. Og en bank, der klarer sig så godt, skal selvfølgelig også betale udbytte. Derfor så indstiller bestyrelsen til generalforsamlingen, at vi udbetaler 25% i udbytte. Det svarer ca. til 34% af årets resultat efter skat. I kroner og øre bliver det 525 millioner kroner, som vi sender tilbage til bankens aktionærer. Man skal smede, mens hjernen er varmt, må jeg jo vide lidt om. Det gælder også, når vi taler om at lægge strategier for banken. Vi skal lægge strategier og nye strategier, mens det går godt. Det har vi gjort, og det vil jeg gerne sætte et par ord på. Vi har bygget en strategi op omkring ordene, en bank som en bank bør være. Der er 4 hjørnesten, som kommer til at slutte op om det. For det første, at vi er en værdibaseret bank. For det andet, at vi går efter at være en fokuseret og have en fokuseret og lønsom vækst. For det tredje, at vi skal være enkle og effektive som bank. Og sidst, men ikke mindst, at vi skal være en attraktiv arbejdsplads. For vi kan ikke nøjes med at være danskernes foretrukne bank. Vi skal også være medarbejdernes foretrukne arbejdsplads. Vi sætter samtidig turbo på bankens lønsomhed, for vi kan kun være socialt ansvarlige og tage det samfundsansvar, vi gør i dag, hvis vi også samtidig er lønsomme. I bestyrelsen mener vi også, at vi stadig skal være en bank, der byder alle velkomne, altså dem, der vil os. Jan vil under direktionens beretning komme mere ind på, hvordan vi forventer, at banken kommer til at udvikle sig. Og især vil han komme ind på bankens vækst. Der er nemlig ikke meget ved at være et lille SIFI-institut. Når først man er kommet ind i Superligaen med de systemisk vigtige banker, så skal vi også i højere grad kunne drage fordel af den position. Men det kræver altså, at vi bliver større. Og præcis derfor er vækst også en vigtig hjørnesten i strategien. Derfor er jeg også glad for at kunne fortælle, at vi i 2023 har købt 50% af Sixt. Sixt er en af Danmarks største biludlejningsvirksomheder. Det er et køb, som vil komme alle koncernens kunder til gode,
ved at vi kan tilbyde endnu bedre og mere konkurrencedygtige priser. En større bank kræver også flere ansatte. Siden banken blev udpeget som SIFI tilbage i 2021, er vores medarbejderstab også vokset. Vi er gået fra 1040 ansatte til nu 1145 ansatte i banken. Derfor er jeg også glad for at kunne fortælle, at byggeriet af bankens nye domicil på Sluserholmen forløber fuldstændig planmæssigt. Det er stadig målet, at vi skal flytte ind i maj 2025. Ja, jeg kan jo også sådan helt personligt følge rigtig godt med på byggepladsen lige over fra den anden side af vejen. For jeg er aktionær, der er her i aften, er der mulighed for at se lidt af byggeriet på skærmene og på de opstillede plancher. Traditionen tror, og som loven i øvrigt kræver, skal jeg også fortælle lidt om nogle mere specifikke emner. Det første er om bestyrelsens arbejde. Her kan jeg fortælle, at bestyrelsen i 2023 har afholdt 9 møder samt 2 møder med det rådgivende repræsentantskab. Bestyrelsen har 4 udvalg. De første 3 er revisionsudvalget, risikoudvalget og nominerings- og aflønningsudvalget. De har holdt henholdsvis 5, 8 og 4 møder. Vi nedsatte jo også et nyt ESG-udvalg i løbet af 2023. De har afholdt 2 møder. Jeg vil lidt senere fortælle om bankens arbejde med at blive mere bæredygtige. Lovgivningen kræver også, at jeg fortæller om, hvordan vi aflønner både bestyrelse og direktion. Bestyrelsens og direktionens individuelle aflønning fremgår ikke af årsrapporten. I stedet henviser vi til bankens hjemmeside. Her ligger der en selvstændig vederlagsrapport om ledelsens aflønning. Den samlede aflønning for bestyrelsesarbejde i banken udgjorde 5,4 millioner kroner i 2023, og aflønningen af direktionen udgjorde i alt 22,9 millioner kroner. Ved udgangen af året bestod direktionen af 5 personer. I det her beløb der indgår også et honorar på 1,6 millioner kroner til Gert Jonassen, som jo bekendt gik på pension 1. april. Så er der dattervirksomheden AL Finans. Her modtager bestyrelsesmedlemmerne et årligt honorar på 10.000 kroner per person. Der er ikke nogen former for bonus eller optioner, hverken til direktion eller bestyrelse. I 2024 forventer vi, at den samlede aflønning af bestyrelsen vil udgøre 5,6 millioner kroner. Stigningen i forhold til sidste år skyldes, at medlemmerne af ESG-udvalget skal aflønnes for et helt år i år. Som noget nyt skal generalforsamlingen godkende bestyrelsens aflønning for dette regnskabsår. Aflønningen er til afstemning under dagsordnens punkt 5. For direktionen regner vi med 24 millioner kroner i samlet aflønning. Hvis vi springer endnu et år frem i tid, så forventer vi, at den samlede aflønning af bestyrelsen vil udgøre 5,6 millioner i 25. Tallet kan ændre sig, da bestyrelsens honorar skal behandles igen på generalforsamlingen i 2025. Som SIFI-institut er det nemlig vigtigt at kunne tiltrække de rigtige kompetencer til bestyrelsen. For direktionen forventes tallet i 2025 at være 24 millioner kroner, men også her er der en årlig stillingtagen til niveauet i løbet af 2024, og også her er det centralt, at vi kan tiltrække og fastholde de kompetencer, banken har behov for. Bestyrelsen skal også en gang om året vurdere lønpolitikken. Det har vi denne gang gjort i lyset af en temaundersøgelse fra Finanstilsynet. Det er en undersøgelse, hvor Finanstilsynet har kigget på lønpolitikkerne på tværs af en række banker. Finanstilsynet kommer frem til, at mange bankers lønpolitik på en række centrale områder ikke overholder reglerne. Her vil jeg gerne slå fast, at banken altid har levet op til det overordnede mål med reglerne, nemlig at vi sikrer en forsvarlig lønpolitik, der fremmer en sund og effektiv risikostyring. Og derfor kunne jeg også tidligere i beretningen sige, at bankens direktion og bestyrelse ikke har hverken bonusser eller optionsordninger. Vi gennemgår hver år, om lønpolitikken blev efterlevet. Det er bestyrelsens vurdering, at den lønpolitik, som blev godkendt på generalforsamlingen i 2023, har været efterlevet. Når det er sagt, så har bestyrelsen også oven på Finanstilsynets temaundersøgelse foreslået nogle præciseringer af lønpolitikken. Forslaget til den reviderede lønpolitik
har forud for generalforsamlingen været offentliggjort på bankens hjemmeside. Den omfatter alene AL Bank og AL Finans. Vestjysk Bank har som bekendt deres egen lønpolitik, som er godkendt på generalforsamlingen i Vestjysk Bank. Godkendelse af lønpolitikken er et selvstændigt punkt på dagsordenen under punkt 6. Under dette punkt vil kravene til politikken blive forklaret. Som på forrige generalforsamling skal jeg også redegøre for, hvordan vi efterlever politik for sund virksomhedskultur. Siden 2020 har det nemlig været et krav, at banker har en politik for sund virksomhedskultur. Det skal sikre, at medarbejderne kender og arbejder efter bankens værdier. Politikken skal også sikre, at kunderne behandles ordentligt, og at der er en åben kultur, så vi kan tage hånd om dårlig adfærd. Min redegørelse for arbejdet med sund virksomhedskultur er og omhandler kun AL Bank. Vestjysk Bank har også her sin egen politik. Min redegørelse tager igen udgangspunkt i temaundersøgelse fra Finanstilsynet på tværs af flere banker. Finanstilsynet har særligt lagt mærke til, at de banker, som de har undersøgt, alle sammen har en ambition om at skabe et fællesskab, der samler medarbejderne. Et fællesskab om nogle særlige værdier, der sætter rammer for god adfærd. Undersøgelsen viste også, at de fleste virksomheder finder det nyttigt at arbejde netop med kultur. Især er det vigtigt, hvordan ledelsens adfærd er. Det er at få formelle krav, der er få formelle krav på området. Og i stedet for at komme rendende med flere krav, så kommer Finanstilsynet i undersøgelsen med en række budskaber, som sådan mere er vejledende. I bestyrelsen har vi kigget på, hvordan banken efterlever de budskaber. I 2024 vil vi derfor arbejde med at få fastsat nogle målepunkter på, hvordan vi efterlever politikken. Vi vil foretage en ny risikovurdering, der afdækker de vigtigste risici, og vi vil tydeliggøre de tiltag, der er iværksat for at fremme en sund kultur. Og til sidst vil vi forklare, hvordan vores politik for sund virksomhedskultur hænger sammen med vores andre politikker. I min beretning til næste års generalforsamling vil jeg så fortælle, hvordan det er gået med det arbejde. Det er en enormt vigtig del af bankens sunde virksomhedskultur, hvordan vi arbejder med at forebygge hvidvask. Vi arbejder i banken stadig på at få løftet vores kendskab til vores kunder. Det er nemlig en nøgle til at kunne bekæmpe hvidvask effektivt. Det er en hård kamp. De kriminelle bliver mere og mere opfindsomme, innovative og kreative. Og lige her er det jo desværre en dårlig ting. Samtidig kommer der løbende nye lovkrav til. Tallene for underretning til Hvidvasksekretariatet viser, at banken er godt med i den her kamp. Vi ser det som en naturlig forlængelse af det samfundsansvar, at vi i banken med glæde påtager os. Uanset om vi taler om at give udsatte borgere en bankkonto eller kampen imod økonomisk kriminalitet. Et andet vigtigt emne for mig er, og resten af bestyrelsen er arbejde med diversitet. Det handler især om at arbejde for en bedre repræsentation af det underrepræsenterede køn. Det er i bestyrelsen og særdeleshed i nominerings- og aflønningsudvalget, det er de meget optaget af. Målet er en ligelig kønsfordeling i både bestyrelse og på øvrige ledelsesniveauer. Bestyrelsen har derfor opstillet nogle ambitiøse mål om, at der både i bestyrelse, direktion og øvrige ledelseslag skal tilstræbes en ligelig kønsfordeling, hvor mindst 40% er af det underrepræsenterede køn. Fordelingen i bestyrelsen er i dag, at der er 30% kvinder i bankens bestyrelse. På direktionsniveau er det kun 20%. I bankens øvrige ledelseslag er andelen af kvinder ca. 33%. Det fastlagte måltal på mindst 40% inden udgangen af 2026 er dermed ikke nået, hverken for bestyrelse, direktion eller øvrige ledelseslag. Men det er et fokusområde, og banken arbejder målrettet for at nå måltallet. Det gør vi ved hjælp af blandt andet nye rekrutteringsværktøjer, som understøtter diversitet i annonceringen, ved udvælgelse og ved ansættelse. Der er også indført nye procedurer, som skal sikre diversitet i talent- og i karriereudvikling for bankens ansatte. Selvom ordet bæredygtighed ikke indgår i sætningen en bank, som en bank bør være, så giver det næsten sig selv, at en ansvarlig og værdibaseret bank
også er bæredygtig. For os er det alle tre bogstaver i ESG, vi har fokus på. Det er hensyn til vores miljø og klima. Det er det brede samfundsansvar med fokus på menneskerettigheder og arbejdstagerrettigheder. Og det er fokus på blandt andet god og etisk selskabsledelse. Det har vi med i alt, hvad vi laver. Vi ved, det er nødvendigt, at vi bliver, at vi bidrager til en grønnere fremtid for at sikre, at der også er en AL-bank til de kommende generationer. Med de ord vil jeg gerne rette en stor tak til bestyrelse og direktion. Tak for et godt og stærkt samarbejde gennem hele 2023. Og en meget stor tak skal også lyde til alle medarbejdere for en super indsats i 2023. Til alle aktionærer vil jeg også gerne rette en særlig tak. Jeg er glad for, at der er så mange, der bakker op om banken og også deltager på generalforsamlingen. Tak for ordet. Ja, tak for beretningen, Claus. Jeg vil give ordet videre til direktionen ved først vores administrerende direktør, Jan Andersen, og bagefter viceadministrerende direktør, Frank Mortensen. Værsgo. Ja, god aften alle sammen. Jeg er jo blevet udstyret med sådan en her, så jeg kan komme herud, hvor I kan se mig bedre. Jeg glæder mig til at fortælle lidt om bankens strategi, men inden jeg skal fortælle jer lidt om det fremadrettede, der skal ske med banken, hvor vi har lagt en meget ambitiøs strategi, så vil jeg gerne fortælle jer at gå lidt tilbage i tiden, fordi ofte kan man finde en del af forklaringen på, hvordan man gør i nutiden, den kan man finde i fortiden, og det gælder også i det her tilfælde. Det er således, at der var lidt forsinkelse på. Det er således, at der vil sidde mange kolleger her i aften, som enten er her den dag i dag og har været i banken i 2004, eller er gået på pension og husker tilbage. Jeg vil gerne tale lidt om begrebet uhjulpen kendskab. Hvis der er nogen af jer, der ikke lige ved det, så handler det dybest set om, at hvis man går ud til en bred del af befolkningen, og så siger, vil du hjælpe med at fortælle, nævn 3 eller 5 navne på nogle pengeinstitutter, så måler man simpelthen, hvor mange der nævner, at de kender Arbejderens Landsbank. Og der var kendskabet udhjulpen til banken, det var under 5%, og der vil være flere af jer, som var med tilbage i 2004, der også kan fortælle en historie eller to om, at den også i perioder var helt nede på 1-2%. Men det er egentlig blot for at illustrere, at der er sket en meget kraftig udvikling i kendskabet til banken igennem de sidste 20 år. Og skal I se her. Det er her i 2023 er kendskabet vokset til over 25 og ligger i øjeblikket på en 6-27%. Og det er meget, meget vigtigt, fordi vores observation er, at vi er stort set lige så kendt som mange af de helt store banker. Altså, vi er jo i øjeblikket det 6. største danske pengeinstitut, og vi er et SIFI-pengeinstitut. Men de banker, som er noget større end os, eksempelvis Jyske Bank, ligger ikke højere i uhjulpet kendskab end det, vi gør i dag. Og det har stor betydning for vores opfattelse af, hvad vores markedspotentiale er, og hvad vores markedsandel den burde ligge på. Og det er sådan, når vi laver nogle undersøgelser af det i øjeblikket, så kan vi se, at på nogle af det, vi vil kalde vores reelle kerneprodukter i banken, der har vi ikke den markedsandel, som vi synes, at vi med rette skulle have. Og når jeg går lidt videre, så vil jeg her på første del af den her præsentation vise lidt om udviklingen siden finanskrisen. Det vil sige, at nu går vi 15 år tilbage. Finanskrisen den fandt jo sted der rundt om 2008. Og der er det således, at vi måler på noget, vi bankfolk kalder forretningsomfang. Og det er forklaret herude til højre i billedet, hvor I kan se, der er 4 hovedposter, som både kan knytte sig til private kunder, til foreningskunder eller til erhvervskunder. Og der er det sådan, at de 4 typer af forretningsomgang har vi simpelthen summet sammen over årene. Og der kan I se en udvikling her, hvor at man over den 15-års periode fra 2008, der kan I se, at vi har ligget med nogle vækstrater, som er skitseret hernede, det kan I bedre se lige om lidt, med nogle vækstrater, som mere end fordobler vores forretningsomfang frem til 2023. Og det er det, der er vores afsæt nu med den meget høje kendskab. Og hvis vi lige pynter mere på grafen, så fremskriver vi nu 15 år videre frem,
ud fra de opfattelser, vi har af, hvor meget vi er i stand til at kunne flytte markedsandele. Og jeg vil gerne sige, at når jeg sådan går ud og spørger nogle af de kolleger, der arbejder ude i forretningen, hvor I møder vores kunder og har gang i det spændende ved nu at udleve vores nye strategi, og når vi også taler med vores kolleger, der arbejder med selve strategiudrulningen, så er meldingerne til os i direktionen, det er, venner, nu skal I jo huske, at når vi taler om fremtiden, så er der, kommer der noget renters renteeffekt, så vi ser det i den øvre del af det her mere, end vi ser det i den nedre del af det her. Og det betyder jo, at forretningsomfanget her kunne prognostiseres til at komme til at ligge mellem 400 og 500 millioner milliarder, når vi ser på de her fremskrivninger. Og det er noget, vi vil følge meget nøje sammen med bestyrelsen for at se, hvordan det materialiserer sig. Men det er vigtigt at sige, at de her tal er fra Arbejdernes Landsbank. Arbejdernes Landsbank har nogle datterselskaber, både 100% ejet og nogle, der er knap 100% ejet, og det kommer jeg tilbage til. Men de her tal knytter sig alene til banken. Så der finder også en aktivitet sted, både i eksempelvis AL Finans og i Vestjysk Bank. Så det er ret ambitiøst, vil jeg gerne sige. Når vi kigger på strategien, hvor vi har en ledestjerne inde i AL Bank, har vi en ledestjerne, der hedder en bank, som en bank bør være, så er det, at vi nu i den fremtid, vi står overfor, der vil vi forløse det potentiale ved en organisk vækststrategi. Organisk vækststrategi er altså en egen aktivitet ud for at arbejde med vores kernekunder og vores kerneydelser. Og der er det, at vi har nogle, altså det er vores hovedmåde at tænke vækst på, og vi har ved siden af den hovedstrategi, der har vi så også muligheden for at deltage i opkøb, hvor det er, at der hvor I er bedst, jo det mest succesfulde opkøb, vi har haft, er jo opkøbet af 72,7% aktiemajoritet i Vestjysk Bank. Men når vi ser på opkøb, så er det altså, jeg vil gerne hilse at sige, det er ikke noget, der er nemt at planlægge. Det er det, man kunne kalde nogle lejlighedsvise muligheder, der kan opstå. Og det er nogle lejlighedsvise muligheder, som alle pengeinstitutter er meget opmærksomme på. Så at gøre det til en væsentlig underbyggende del for ens strategiske udvikling, det synes vi er for usikkert, men derfor vil vi være meget opmærksomme på, at det er noget, der stadigvæk kan finde sted. Men det vil så være på toppen af den udvikling, vi arbejder allermest ihærdigt med den organiske vækst. Og jeg nævner også her AL Finans, vores 100% eget datter, som er meget succesfuld og har en rigtig, rigtig sund forretningsmodel, som også baseres på de sunde værdier, vi har i Arbejdernes Landsbank, men dog har sin helt egen vækststrategi. Det, der er spændende ved den her graf, jeg går lige lidt herhen, fordi at jeg vil gerne bruge mine hænder lidt her. Det, der er vigtigt at fortælle, det er, at når vi har en udvikling, som går fra nutid og så i fremtid, hvor vi ser, at det heldigvis er indtægterne, der ligger øverst, og at forskellen mellem indtægter og omkostninger forventer, at vi vil udvides. Det er jo godt, når man er aktionær. Så er det fordi, at vi... Du nævnte, Claus, i din beretning, der nævnte du, at vi har investeret i at komme ind i bankernes Superliga og blive et SIFI-institut, altså et systemisk vigtigt pengeinstitut på grund af vores størrelse. Og det var noget, der skete efter, at vi købte majoriteten i Vestjysk Bank, så blev vi så store, så at vi på nogle vækstparameter, der blev vi udpeget til at være SIFI-bank. Og det gør, at vi bliver en bank, der er så stor, sådan så at vi på grund af vores vigtighed for den samlede infrastruktur, der bliver der stillet nogle særlige styringskrav til os. Og der har vi måtte investere nogle anselige beløb i at sikre en administration, der kan håndtere en kommende storbank. Og det har vi rullet ud nu, og nu er vi i Superligaen. Og derfor er det sådan, at når vi så arbejder med en vækststrategi, som vil give os mere organisk vækst, så vil den fremtidige omkostningsudvikling, den vil være mere beskeden. Den vil stadigvæk være positiv, men det vil være mere beskeden end den indtægtsfremgang, vi kan se. Og det er derfor, at når det er, at vi kigger på nogle fremskrivninger af vores resultater, så vil det blive mere positivt, end vi kan sige, end de seneste 15-20 år. Som også Claus var inde på, så er der nogle helt åbenbare skalafordele ved at være et SIFI-institut og blive stor. Når det er, at vi kigger på vores, den figur kender I også fra Claus' del af beretningen, så arbejder vi med fire udviklingsspor for at sikre en kontinuitet i, at vi hele tiden holder snuden i sporet på fire for os meget, meget vigtige udviklingsområder. Det ene, det er, at
vi arbejder med, at vi gerne vil være Danmarks mest attraktive arbejdsplads i finanssektoren. Det er helt fundamentalt for os, at vi siger, at hvis vi skal kunne tiltrække de fremtidige kunder, og vi skal levere høj kvalitet, og vi skal vinde på de parametre i vores tre kundesegmenter, så er det simpelthen så vigtigt, at det er, at vi kan tiltrække de dygtigste kolleger og udvikle de dygtigste kolleger, og at vi kan simpelthen sørge for, at det bliver de mest kompetente og de mest tilfredse kolleger, der kommer til at møde vores fremtidige kunder og vores nuværende kunder. Vi har et andet spor, hvor vi kigger på fremtidens privatbank. Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at når vi går ind og kigger på den vækst, vi har haft historisk i Arbejdernes Landsbank, så er vi kendt for at være rigtig gode til privatkunden. Vi har nogle mærkeområder, nogle kerneforretningsområder, som vi gør umådeligt meget ud af at blive dygtigere og dygtigere til. Det kunne eksempelvis være andelsboligområde eller ejerboligområde generelt, men der er også mange andre områder, f.eks. pension og investering. Og det er vigtigt for os at blive ved med den vækststrategi, vi har, og når vi vil tage markedsandele fra vores konkurrenter, så er det vigtigt for os at være endnu mere ambitiøse på det her. Så det vi vil, det er, at vi vil simpelthen udkrystallisere, hvilke områder, at vi vil være de dygtigste på. Og det vil vi arbejde benhårdt med at udvikle vores kompetencer overalt i organisationen, sådan så at fremtidens kundeoplevelse med de behov, kunderne ændrer sig, de kundebehov, der ændrer sig, at vi kan hele tiden være relevante og levere på de behov. Vi har også et spor, der hedder fremtidens erhvervsbank, og jeg vil gerne sige, i vores terminologi, der dækker en erhvervsbank, det dækker både foreningsområdet, og det dækker den traditionelle opfattelse af en erhvervskunde. Her har vi helt grundlæggende den holdning, at Arbejdernes Landsbank med vores værdigrundlag, vi mener, at det, at når vi taler foreninger, det er det helt oplagt for os, at få en del, en meget større del af den der, af den kage, der er ved i foreningslivet i Danmark. Vi har over 100.000 foreninger med frivillig ledelse i landet, og det udvikler sig hele tiden. Og i Arbejdernes Landsbank, der har vi i øjeblikket ca. 10.000 foreninger totalt set, inklusiv både dem med professionel ledelse og dem med frivillig ledelse. Vi mener, selvom det har været et område, som har været vanskeligt at lave fornuftig forretning på historisk set, så mener vi, at det er en naturlig del af vores værdigrundlag og vores sociale ansvar, og vi mener, at vi nu vil udvikle vores attraktion på det område, sådan så vi både kan skabe en umiddelbar tilfredsstillelse for de foreninger, der bliver vores fremtidige kunder også, men samtidig også, at vi går i dialog med bestyrelse, medlemskreds eller andre familiemedlemmer til de foreninger, for at sikre mere forretning, sådan så flere og flere, så at sige, der er knyttet til foreningerne, går hen i Arbejdernes Landsbank. På erhvervskundenområdet, der er det vigtigt for os at udpege nogle områder, hvor det er, der vil være vores reelle fokusområder, hvor vi vil have, at vi med vores værdibaserede tilgang bliver oplevet som det helt naturlige valg for virksomheder. Og jeg vil gerne sige til jer, at når vi med vores dygtige erhvervskolleger og erhvervsledelse kommer ud og besøger nogle af de fremmeste familievirksomheder i landet, så oplever vi allerede, at vi er attraktive. Men vi har meget høje ambitioner også om at kunne udvikle det, så vi får en bedre balance i de forskellige kundeområder, end det vi har haft historisk. Samlet set i det fjerde spor, vi kalder styrket position, der er det vores ambition om at blive mere populære bredt set og tage større markedsandele. Det jeg så vil fortælle jer lidt om her på i sidste del af min beretning, det er, at når I kigger øverst i billedet, der har vi de fire værdier, vi i dag lever efter i banken. Det er jo vigtigt, at når vi taler kultur og værdier, så er det vigtigt, og det er noget, vi øver os på hver dag, vi kommer på arbejde, det er, at det er noget, vi også skal have som adfærd, og ikke alene noget, vi går og siger. Så det arbejder vi benhårdt med. Og det, vi så siger, det er, er det bare en floskel, eller er det noget, vi bare går og siger, det her med at være værdibaseret? Og der kunne vi komme med mange eksempler. Det er, at vi har taget med til jer her i aften. Det er blot tre eksempler, hvor at vi kan jo sige, at bankerne står ikke i kø med det tilbud, der er ude til venstre i siden af billedet her. Vi er det eneste pengeinstitut, som stiller gratis lønkonto til rådighed. I øjeblikket også med betalingskort, med adgang til netbank og mobilbank, og også til flere forskellige typer af transaktioner. Det er noget, vi er meget stolte af, og det er noget også, der ligger vores bestyrelse og vores ejerkreds meget nær at opretholde det her tilbud i et ellers meget konkurrencepræget marked.
Når det er, at vi kigger på den midterste, så vil vi gerne være, som jeg sagde før, bankforbindelse for Foreningens Danmark. Vi ser et enormt potentiale på det her område, som jeg nævnte før, og når vi bliver kendt for det her, så er vi sikre på, at vi kan lave forretning til gavn for begge parter bredt set. Og så er der den højre billede, hvor det er, at vi nævner den grønne omstilling. Det er således, at der er en enorm fokus overalt i landet på, at virksomheder, men også private og foreninger, skal omstille sig til grøn tankegang og en meget mere venligsindet måde at behandle den jord, vi er sat på. Det er sådan, at den måde, vi ser banker agere i hverdagen, der er det ikke altid, der går hånd i hånd med det hensyn. Og det vil vi gerne være med til at gå mere i front på, sådan så vi kan være med til at fremme og finde løsninger, hvor vi viser vores langsigtede tålmodighed til, at virksomhederne de kan nå at omstille sig, rent faktisk så de kan have en økonomisk formåen til at nå den omstilling, hvor andre måske har en begrænset tålmodighed. Ja, det var det, jeg lige havde at sige om det her. Jeg vil gerne sige, at inden jeg giver ordet til Frank, som sidder herhenne, med hensyn til beretningen om vores koncernregnskab, så vil jeg gerne sige, at på hele direktionens vegne, der vil jeg gerne sige, at vi er meget stolte af jeres opbakning, både som aktionærer og som kunder, og det skal I have en stor tak for. Det betyder umådeligt meget for os. Jeg vil også gerne sige, at til jer i bankens bestyrelse, der vil jeg gerne sige mange tak for det fantastiske samarbejde, der er. Vi føler fra direktionens side, at vi er enormt heldige og begunstigede af den opbakning, der er så solidt, også ejermæssigt i bestyrelsen, som der har været nævnt. Og vi er sikre på, at vi sammen kan virkelig få rykket noget i den her position, banken skal have i fremtiden. Og så kan jeg kun sige, at til alle de kolleger, de dejlige kolleger, som også her i aften, også sidder andre steder i landet i aften, tusind tak for jeres opbakning. Uden jeres engagement, så havde vi ikke haft de her stærke ambitioner. Så tak for jeres opmærksomhed. Tak for ordet, Jan, og god aften til jer alle sammen. Nu kommer der lidt talgymnastik, så jeg er rigtig glad for tal. I får gode 10 minutter nu, kan jeg love jer for. Men jeg vil jo gennemgå koncernens reviderede årsrapport for 2023, som jeg kan nævne har en blank revisionspåtegning. Og koncernens årsregnskab er jo både Arbejdernes Landsbank, det er også vores 100% eget datterselskaber, primært AL Finans, og så er det jo endelig Vestjysk Bank, som jo er et datterselskab, hvor vi ejer de her 72,7% af aktierne, som Jan var inde på. Og ja, Claus sagde i sin beretning, at det går rigtig godt, og man må jo sige, at årsregnskabet for 2023 viser, at det går rigtig godt i banken, og det går rigtig godt i koncernen. Resultatet er det bedste i både bankens og koncernens historie, og det ligger jo vægtigt over det resultat, vi leverede året før, det vil I se lige om lidt. Og lige for at starte med at pakke det ud, sådan helt op i helikopteren, så er der tre grunde til det. Og det første, det tror jeg næsten alle kan gætte, det er renteudviklingen. Det, der er sket med renten, har gjort, at vi med det meget store indlånsoverskud, vi har kunne få et andet afkast på de indlånsoverskud i 2023. For det andet, så har vi jo, som Jan var inde på, set et fortsat fin og flot stigning i vores forretningsomfang og i form af tilgang af nye kunder. Og det tredje, det er, at vi har en rigtig, rigtig stærk kreditkvalitet i både AL og i vores koncern. Så det er det, der gør, at vi kommer ud med det her ganske, ganske flotte 2023-regnskab. Men nu vil jeg egentlig bruge næste 10 minutter på at pakke det en lille smule ud for jer. Og lad os starte med resultatopgørelsen. Og her er det jo sådan, at vi leverer det her resultat på 2.511 millioner kroner før skat. Lidt mere mundret, 2,5 milliard. Efter skat har vi leveret et resultat på 1,8 milliarder kroner. Og som vi skriver i vores årsrapport, så er det et resultat, som vi egentlig betegner som meget tilfredsstillende, når vi kigger ned på det. Hvis vi kigger på det, der hedder nettorenteindtægter, som jo er den klart væsentligste post i et traditionelt bankregnskab, så udgør den post i 2023 3.279 millioner kroner. Og der er så tale om en stigning på lidt over en milliard, når vi kigger i forhold til året før, eller et plus på 48%.
Og den stigning, den skyldes jo primært det her stigende renteniveau. Men det betyder også, at vi med den kundetilgang, vi har fået, har vi også kunne være med til at få de her vækst. Altså det er både en stigende renteniveau, men også, at vi har haft en fortsat kundetilgang i AL Bank og i Vestjysk Bank. Når vi kigger ned, så kan vi gå videre til nettogebyr og provisionsindtægter, som udgør 1 milliard 409 millioner kroner. Og det er så et fald på 156 millioner kroner i forhold til 22. Og det fald skyldes primært, at der har været en lavere aktivitet på boligmarkedet. Der har været færre bolighandler. Der har været færre konverteringer, end vi så i 2022. De finansielle markeder har jo i 23 budt på pæne afkast. Og det har både været i form af positive kursreguleringer på vores fondsbeholdning. Og derfor har vi en påstået kursregulering udbytte, som udgør en indtægt på 709 millioner kroner i 23. Og det var altså tab i 2022 på 127 millioner, så også en meget flot udvikling på den post. Andre driftsindtægter udgør 73 millioner kroner. Det er et lille fald, når vi sammenligner med 22, og det skyldes faktisk, at vi i 22 havde nogle ekstraordinære indtægter over i vores datterbank i Vestjysk Bank, hvor man solgte en række filialer derovre. Den påstående resultat af kapitalandel og associerede virksomheder udgør et tab på 140 millioner kroner i 2023 mod en lille gevinst året før. Tabet kan primært henføres til en negativ udvikling i biludlejningsfirmaet Sixt, som Claus også var inde på. Sixt har i 2023 været ramt af nogle engangseffekter, der er relateret til prisudviklingen på brugtbilsmarkedet. Hvis vi lægger det hele sammen, så får vi nogle, det vi kalder indtægter i alt, hvor vi så er op på det her 5 milliarder 329 millioner kroner. Markant højere end 2022, hvor de var på 3 milliarder 757, og det vil sige, at vi har en stigning på 40% plus på vores samlede indtægter. Så har vi vores omkostninger og afskrivninger. De udgør næsten 3 milliarder. 2 milliarder 998 millioner kroner. Det er en stigning på 91 millioner kroner i forhold til 2022. Den stigning skyldes blandt andet det, Jan var inde på, Claus var også inde på det, at vi er blevet systemisk vigtige. Det giver nogle øgede regulatoriske krav, og det koster både flere kollegaer, og det koster andre investeringer. Udover det, så har vi jo også været ramt af, at der har været overenskomstmæssige lønstigninger, som har ramt vores lønomkostninger. Og så har vi også set øget investeringer i IT og omkostninger til vores IT-leverandør BEC. På trods af, at vi i 2023 så en stigning i det, man kalder ledelsesmæssige skøn på 41 millioner kroner, så udgør vores nedskrivninger i 2023 en indtægt på 181 millioner kroner. Det var også en indtægt i 2022, men der var den kun 52 millioner kroner. Årsagen til det er lidt det, Claus var inde på. Vi har faktisk set en forholdsvis blød landing i den danske økonomi, og det har så givet anledning til, at vi kunne reducere nogle af de hensættelser, vi har lavet til særlige makroøkonomiske risici. Og det har også været med til, at når vi kigger ned i vores kreditkvalitet i vores udlånsbog i koncernen, så har det også haft en positiv effekt og udvikling. Når vi trækker omkostningerne og nedskrivningerne fra de samme indtægter, så ender vi med et resultat før skat på de her 2 milliarder 511 millioner kroner. I 23, så har vi en skattepost på hele 673 millioner kroner i betaler vi skat. Jeg er sikker på, at vi kommer ind på listen over dem, der betaler mest skat, når vi kigger ned i 23. Og så har vi så efter det et resultat efter skat på de her 1 milliard 838 millioner kroner for året 2023. Hvis vi lige vender blikket over mod balancen, vi lige have teknikken med. Vi klikker en gang mere. Der var den. Når vi kigger over på balancen og ser på udviklingen i de her udvalgte balanceposter, vi har valgt at tage med, og også på de nøgletal, vi har valgt at tage med, så vil I kunne se, at det egentlig også har været en rigtig stærk udvikling på
på den del af vores forretning i 2023. Som Jan også var inde på, vi har fået mange nye kunder. Vi har fået meget ny forretning ind, både via de nye kunder, men også med de kunder, vi har i forvejen. Og det er faktisk sådan, at når man går ned og kigger på, hvor mange kunder vi har fået ind netto i koncernen, så har vi fået lidt over 4.500 nye kunder. I 23 har vi også, som du var inde på, Jan, også set en rigtig fin udvikling i vores erhvervssegment i AL Bank, og vi har fået også større gode kunder ind på bøgerne i 2023. Det har også været gældende i Vestjysk Bank, og det er noget, vi forventer kommer til at fortsætte i 24. Vores udlån i koncernen er steget med 3,5 milliarder kroner til nu små 48 milliarder kroner, og det er altså en udlånsvækst på omkring 8%, hvilket vi synes er ganske, ganske fint. Indlånet er steget med omkring 6%, så det udgør omkring 77 milliarder kroner, når vi gik ud af 2023. Koncernen havde et udlån hos Totalkredit på 104 milliarder kroner, og det er faktisk lidt under, hvad vi var ved året før. Og det skyldes, at der er rigtig mange kunder, der har valgt at omkonvertere deres realkreditlån på grund af de muligheder, renten de har givet. Og derfor har vi set et fald i det samlede udlån til Totalkredit. Men når vi kigger ned i vores markedsandel, har vi stadigvæk faktisk fået en bedre markedsandel, end vi havde året før. Udlån via DLR, det rammer primært vores bank over i det vestjyske, i Vestjysk Bank. Der har vi set en stigning på 10%, så vi nu har et DLR-udlån på næsten 22 milliarder kroner i koncernen. Her er det især den satsning, vi har set i Vestjysk Bank på vedvarende energi, som står igennem. Mange af de kunder bruger DLR som finansieringsform til solenergi, biogas osv. Depotværdier har også udviklet sig positivt i 23, og vi er nu oppe på ca. 80 milliarder kroner i depotværdier hos vores kunder. Her har vi også været positivt ramt af de finansielle markeder, som har hjulpet til med, at alle vores depoter har steget. Samlet forretningsomfang, hvis man kigger på det, er så op på de her 329 milliarder kroner. En stigning på små 13 milliarder eller 4%. Det er vi meget tilfredse med, og det underbygger den strategi, vi har både i koncernen og i AL Bank om, at vi skal have en fortsat stærk organisk vækst, som både Claus og Jan var inde på for lidt siden. Koncernens egenkapital, når vi medregner hybrid kernekapital på 985 millioner og minoritetsinteresser på 1,7 milliarder kroner, den udgør så ved udgangen af 23 14 milliarder kroner. Og som Claus nævnte, så er der for regnskabsåret 23 indstillet til et udbytte på 525 millioner. Balancen er steget med 9 milliarder og udgør nu 117 milliarder kroner, og det skyldes et generelt stigning i vores forretningsomfang og en stigning i vores egenkapital. Når vi kigger ned på vores nøgletal, så understøtter de historien om et stærkt årsregnskab, en egenkapitalforrentning på 18,7% før skat og 13,7% efter skat, og et omkostningsprocent i underkanten af 55%, anser vi for at være meget tilfredsstillende. Samtidig har vi en kapitalprocent på 21. Vi har en likviditetsoverdækning på 310%, og det gør, at vi har en stærk kapital- og likviditetsposition, som gør, at vi er klar og står i en rigtig god position til fortsat vækst. Hvis jeg lige skal vende blikket mod, hvad vi forventer for 2024 på resultatet, så melder vi i årsrapporten ud, at vi forventer et resultat før skat i niveauet 2 til 2,4 milliarder kroner. Vi forventer en blød landing af dansk økonomi. Vi forventer lavere renter i 2024. Det vil have en negativ effekt på de forventede indtægter. Og det er både i form af, at vi vil få et lavere afkast på vores store likviditetsoverskud, men det vil også komme i form af, at der vil komme et øget pres, som vi ser der på rentemarginalen. Det forventer vi dog bliver opvejet af fortsat vækst
i forretningsomfanget i 2024. Herudover forventer vi en normalisering af nedskrivningsniveauet, og det betyder så, at vi faktisk forventer, at der kommer minus foran nedskrivningstallet i 2024. Og vi tror også og forventer, at der kommer en stigning i omkostningerne, både som følge af fortsatte lønstigninger, men også fordi vi fortsat kommer til at investere i digitalisering og regulatoriske opgaver. Og det er det, der gør, at vi ender ud med en forventning om at levere et resultat her mellem 2,0 og 2,4 milliarder i 2024. Det var, hvad jeg ville sige til årsregnskabet, så jeg vil give ordet til dig, Christian. Jamen tak til Jan og Frank. Der er indtil videre fire, der har anmodet om at få ordet. Og det vil jeg køre på den måde, at vi tager de fire kommentarer eller spørgsmål, eller hvad det er. Hvis der så er nogen, der undervejs finder ud af, at de også godt vil have ordet, så er der stadigvæk mulighed for det. Så kommer I bare op med jeg ønsker ordet sedlen. Og vi gør det i den rækkefølge. Vi starter med Grete Jørgensen, så du må godt komme herop. Og bagefter bliver det Lars H. Nielsens tur. Og så er det Torben Nyman, og til sidst er det Jesper Palmelund. Det er de fire, der indtil videre har anmodet om ordet. Så værsgo, Grete Jørgensen, til at komme herop og komme med din kommentar eller dit spørgsmål. Ja, jeg hedder Grete Jørgensen, og jeg har været ansat i Odenseområdet. Jeg fratrådte min stilling for 12 år siden. Det har ikke noget med det at gøre, det jeg vil sige nu. Det, jeg vil komme med en lille ytring omkring, det er vedrørende foreningskunder, foreningskunder og gebyrer. Jeg bor i en lille grundejerforening i Dyrup, Odense SV. Vi er 10 husstande. Det er noget advokatarbejde, der er lavet i 81-82. Selvfølgelig kunne vi måske få omstødt de regler, der er lavet. Det vurderer vi så i vores lille grundejerforening. Det bliver alt for dyrt. Jeg har tidligere været revisor, og der var en anden, der var kasserer. I dag er det min mand, der er kasserer, og vi bruger naturligvis Arbejdernes Landsbank, for jeg, selvom det er så længe siden, jeg fratrådte min stilling, så er jeg stadigvæk ambassadør for Arbejdernes Landsbank, og taler altid positivt om Arbejdernes Landsbank, fordi jeg selv er blevet behandlet rigtig godt under min ansættelse. Det jeg så vil frem til at sige, jeg ved godt, at vi ikke kan stemme om det, men jeg vil bare komme med en ytring omkring de gebyrer. Vi er 10 husstande, der bliver opkrævet gebyrer en gang årligt på 500 kroner. Vi bor på sådan en lille privatvej, en T-vej. Vi har prøvet at søge Odense Kommune, om de vil optage den T-vej til en offentlig vej. Det vil de ikke. Det er da klart, fordi så sparer de jo asfaltering af vores vej. Og det er det, vi sparer op til. Altså for øjeblikket har vi ultimo 23, har vi en saldo på 45.700. Og med den nye gebyrpolitik, der kommer omkring foreninger, der synes vi jo, jeg har selvfølgelig ikke nogen ret, jeg er ikke med i bestyrelsen. Jeg taler på min mands vegne, på formandens vegne, osv. osv.
Det er bare en ytring, jeg kommer med. Og jeg har faktisk prøvet at snakke med en pige i dag i Panoptikon-bygningen, og hun sagde til mig, jamen det er jo en beslutning, der er taget. Så sagde jeg, det er da godt klar over. Men derfor vil jeg bare komme med en ytring om, at sådan en lille grundejerforening, som vi er med 10 husstande, jeg ved ikke, om I kan forstå mig. Og jeg er rigtig glad for, at banken i dag giver noget rente, også til foreninger. Og jeg synes, det er så godt, at banken har valgt at gøre det. Men nu kan det jo være, at vi skal prøve at undersøge forholdene i Vestjysk Bank, Gert Jonassen. Det ved jeg ikke, om det er bedre. Vi har ikke undersøgt det, men jeg ved, at min mand har undersøgt en række sparekasser og sådan noget, men det kræver, at en fra bestyrelsen er kunde der. Og min mand har jo ikke, som kasserer, tænkt sig at flytte bank. Jeg skal nok hjælpe dig ned, hvis du lige venter til, jeg har fået den næste offentlig. Ja, selvfølgelig. Så er det Lars H. Nielsen. Værsgo. Jeg stiller mig bare til. Værsgo, Lars. Tak. Mit navn er Lars H. Nielsen. Jeg er aktionær i banken. Jeg glæder mig til at fortælle om et aktuelt emne i aften. I lørdags DRTV programmet Tæt på Sandheden med Jonathan Spang. Han gør grin med bankerne og demonstrerer en selvbygget udgave af den risikofri pengemaskine, som Forbrugerrådets cheføkonom Morten Brun Petersen har lagt navn til og kritiseret. Den risikofri pengemaskine handler om bankernes høje rentemarginal. Og her er fra Jonathan Spang En illustration af denne her maskine. Det handler om bankernes høje rentemarginal. Skurken er for lave indlånsrenter. Mekanismen i den risikopengemaskine er, at bankerne giver kunderne 0,25% i rente på indlån, og samme dag sender pengene digitalt til Nationalbanken og inkasserer en foliorente på 3,6-4%. Hvad betyder den risikofri pengemaskine for kunderne? Det har Pelle Dragsted set på Jyllandsposten 6. marts under overskriften "Lad danskerne beholde deres penge, stop bankernes rentefinte". For de danske familier har bankernes rentestigninger kostet 13,7 milliarder i 2023. Oven i det har bankerne krævet ekstra renteudgifter for 7 milliarder fra mindre danske virksomheder. De penge er taget direkte ud af økonomien fra hårdt pressede familier og små erhvervsdrivende, der i forvejen er ramt af inflation, høje energipriser og økonomisk ustabilitet. Godt, sagligt argument. Viceadministrerende direktør Frank Mortensen fortalte, at Arbejdslandsbank fik renteindtægter på plus 47,8%. Så billedet passer godt. Hvad kan Arbejdslandsbank gøre? Arbejdslandsbank kan vise handlekraft og udføre en Robin Hood-manøvre ved at hæve indlånsrenten til 2%. Det kan give mange nye kunder og sætte de aktionærejede banker under pres. Hvor bliver de mange milliarder af, når de store banker tjener penge? De udbetales i aktieudbytte og i aktietilbagekøbsprogrammer. Og hvor forsvinder pengene hen, og hvorfor skaber aktieudbytte ulighed? Det er familierne i Nordsjælland, som ejer de store aktieformuer. Rudersdal, Gentofte, Lyngby Torbæk, Hørsholm og Fredensborg. De bittesmå formuer er på Langeland, Albertslund, Læsø, Bornholm og Ishøj. Når indlånsrenten er lav og aktieudbyttet er højt, så flyder pengestrømmen fra under Danmark til over Danmark. Da Arbejdernes Landsbank blev grundlagt i 1919, skulle danskerne ikke betale bankernes private finansskat af alle små og store transaktioner. Det er de store stød i økonomien, som giver almindelige mennesker tab, mens de store rige er mere adrætte og kan skabe gevinst ud af andres modgang.
Derfor en appel om, at Arbejdernes Landsbank om at gøre en forskel, baseret på bankens værdier om ansvarlighed, og at udvikle bankens identitet til tidens krav. Mit bud er, hæv indlånsrenten til 2% og skær en stor luns af de aktionærejede bankers aktieudbytte til næste år. Ja, og så vil jeg... Tak. Jeg ved ikke, om der må være mange, der kan huske denne her. Jubilæumsbogen har titlen 1919-2019, 100 års ansvarlighed. Arbejdernes Landsbank kan reducere uligheden med denne Robin Hood-manøvre. Det vil yde en vis modstand mod milliardærernes tidsalder. Titlen på bankens jubilæumsbog er 1919-2019, 100 års ansvarlighed. Hvis banken hæver indlånsrenten til 2%, så vil jeg se det som 105 års ansvarlighed. En værdibaseret bank med nøgleordet fællesskab. Tak for ordet. Tak til Lars. Så er det Torben Nyman. Værsgo. Og så må Jesper Palmelund godt holde sig klar til bagefter. Torben Nyman, Brøndby Øster. Det her, det er ikke min egen historie. Det er noget, jeg fortæller jer lidt om. Det skriver sig lidt ind i den sammenhæng, som Jan talte om for lidt siden, og Grete startede med i det her. Her kommer en beretning om en ny kundes møde med Arbejdernes Landsbank. Børnebibliotekaren her har ikke et eventyr med i aften. Jeg var med til at stifte en støtteforening til at afholde store geocaching events i København sidste forår. Rigtig gættet. Det er kasseren, der har ordet nu. Vi valgte at blive kunde i netop denne bank, fordi vi mente, at den var rundet af foreninger igennem mere end 100 års virke. Langt de fleste af jer deltager i aften er medlemmer af mindst 4 foreninger af alle mulige slags. I midten af marts sidste år gik vi i gang med at blive kunde. Vi fik et skema om vores foreningsvirke. Glad og fro gik jeg i gang med at besvare dette skema. Måtte give op. Kørte til møde med et andet medlem af bestyrelsen. Han kæmpede også med skemaet. Vi blev færdige. Sendt ind. Tiden gik. Skema retur. Rettet til. En lille smule vejledning fra bankens erhvervsafdeling ude i Glostrup. Afsted igen. Tiden gik. Bøgen sprang ud. Endelig en dag kom svaret. Støtteforeningen er nu kunde. Send os lige 1.500 kroner for oprettelsen. Hvis der er en morale i den her kundehistorie, er det. Finanstilsynets skema for oprettelse af foreninger kræver en kant mærk for at forstå spørgsmålene. Hvorfor skal en forening behandles på samme måde som et selskab? Arbejdernes Landsbank har samlet aktiviteterne omkring foreninger og erhvervsdrivende i få filialer. Godt nok. Men i foråret 23 var der for lidt mandskab på opgaven. Oprettelsen tog alt for lang tid. Tid er penge. Også for en forening. Og så kommer vi til handleanvisningerne. Giv foreningerne vejledning i et umuligt skema. Så bliver medarbejderen hurtigere færdig, og foreningerne kommer hurtigt i gang med det, de egentlig gerne vil lave, den almindelige drift. Foreninger genererer også nye kunder. Det var der til dig, Jan. Og så er vi tæt på afslutningen. Vi fik holdt vores store event ude på Kastrup Fort med mere i september med mere end 850 deltagere fra mange lande og sogne. Vi fik overskud på eventet. Og så er det jo godt nok. Så jeg vil sige tak for ordet lige her. Tak for det, Torben. Og så bliver det Jesper Palmelund. Værsgo, Jesper. Jo, tak. Jeg kan jo høre, temaet i dag, det er lidt omkring de her gebyrer, der nu er på foreningerne og... Det er også derfor, jeg er her i dag. Jeg er på vegne af nogle af mine medlemmer. Jeg er fra 3F. Vi har mange små klubber, firmaklubber. Jeg fik en henvendelse i torsdags fra Aarhus. Der var et FTZ-værksted med nogle lagerfolk.
De ender med at skulle betale 37% af deres kontingentindtægter i gebyr til banken. Det er lidt svært at se, at det er, at vi skal være Foreningsdanmark, hvis vi står og skal kræve vores små klubber og foreninger så mange gebyrer op. Så det her, det er sådan set en henstilling til, at jeg synes, vi skal være Foreningsdanmarks foretrukne bank. Jeg vil stadigvæk anbefale det, men vi skal måske lige kigge på, hvad er det, der kommer ind, inden at vi begynder at trække gebyrer fra dem. Vi skal ikke være dem, der hiver penge ud af lommen på den lille mand. Det er også det, jeg synes, vores værdier er. Så en henstilling, også hvis vi satser på at få cirka mellem 2 og 2,4 milliarder i overskud til næste år, så kunne det godt være, at det ikke var de små foreninger, vi skulle hive penge op af lommen på. Tak. Ja, tak for kommentarerne og for spørgsmålene. Der er stadigvæk mulighed for at komme op, men jeg ønsker ordseddel til mig, men ellers så går vi i gang med at lade først direktion Jan Andersen svare, og efterfølgende får Claus Jensen også ordet igen. Så forløbig tak. Ja, først og fremmest så vil jeg gerne sige tak for nogle meget konstruktive indlæg. Det sætter vi stor pris på. Og i det første svar, jeg vil give, det knytter sig til de spørgsmål, der er kommet om foreninger, hvor at det så vil være blandt andet dig, Jesper Palmund, som gik herned. Der sidder du, Jesper. Og det var den første, som er Grete, vores tidligere kollega, som satte sig herned. Og så selvfølgelig også Torben Nymand, som sidder hernede. Jeg vil gerne sige, at jeg prøver at give et generelt svar først, og så håber jeg, at det kommer bredt omkring. Det er sådan, at helt generelt så er det sådan, at det at have med foreninger at gøre, når man er et pengeinstitut, det er blevet meget mere kompliceret, end det var for 10 år siden. Og det skyldes jo som led i de hvidvaskregler, vi jo er sat til at skulle forvalte regler, som er det vi sådan internt i banken kalder license to operate kritisk. Altså hvis ikke vi kan gøre det ordentligt, så er det meget kritisk for Finanstilsynet overhovedet at kunne have vores licens. Så det er noget, vi tager meget alvorligt, og det skal vi gøre. Det er sådan, at vi skal igennem noget, der hedder en kend din kundeprocedure, som når det er du og jeg, der kommer ind som privatkunder, så er det håndterbart, men vi oplever jo også en stigende administration med det. Når det er foreninger med bestyrelser, som ikke nødvendigvis er kendt af banken i forvejen, hvor formålet med foreningen ikke er dokumenterbart, så skal det dokumenteres. Og når vi så skal have de enkelte bestyrelsesmedlemmer oprettet som kunder, så skal vi igennem en undersøgelse af disse bestyrelsesmedlemmer, som kunne være en grundejerforening, som jo var en af dem, at de er reelle ejere i foreningen, og derfor så skal de så også undergå sådan en kvalifikation, om I vil. Det siger jeg ikke for at undskylde noget, det siger jeg for at forklare, at det som at du nemlig nævner om din forening, at det er noget, som der opleves meget træt, for at sige det, også mange gange drønirriterende. Noget andet, det er, når vi kigger på foreninger, så er det her med de omkostninger, der er forbundet med at etablere en forening. Og jeg vil gerne sige, at vi i banken ser med største ydmyghed over for jer og jeres kolleger og venner, som oplever noget af en stigning. Men jeg vil gerne sige, at blandt andet fordi der er de etableringsomkostninger forbundet med det, så hvis vi vil have nogle højere ambitioner om at komme bredt ud i Foreningsdanmark, og det har vi, så vil vi gerne lave det bedste tilbud i Danmark, men et tilbud, hvor vi kan holde skindet på næsen rent omkostningsmæssigt. Eller hvis vi skal sælge en foreningsoprettelse og løbende vedligeholdelse af det kundeforhold, hvilket vi meget gerne vil, så skal vi kunne se nogle andre typer af forretningsrelationer. Det kunne være bestyrelse, det kunne være noget familie til foreningen, som også bruger Arbejdernes Landsbank. Så kan vi godt sætte en anden pris. Men det, der er det aller vigtigste for os i banken, det er, at den pris, vi sætter, den skal være gennemsigtig for alle foreninger. Så vi må ikke tilgodese en speciel gruppe af foreninger i forhold til, det kunne fx være en faglig klub i forhold til en sportsklub, eller et bylag, eller en
grundejerforening, eller hvad det kunne være. Og det vi så har gjort, det er i det, vi kalder foreninger med frivillig ledelse. Og det er jo dem, der er over 100.000 af i Danmark, når man går ind og kigger lidt på statistikker. Så er det vigtigt, at der har vi lavet en basispakke, hvor at de af jer, der har fået brev, har fået et brev om, at det koster 1.200 kroner om året for en basispakke. Og det, som vi har, altså vi har sendt det ud til alle dem, vi har, der har vi ca. 1.800. Og vi har 10.000 foreninger i alt, men det er så nogle andre typer foreninger end de andre. Men der har vi så sendt ud, at det koster 1.200 om året, og at man skal tage kontakt til os. Og grunden til, at vi skriver det på den måde, og det har vi også via alle vores rådgivere ude i vores regioner søgt kontakt til jer, hvis det er faglige klubber, til de afdelinger af jeres forbund, som knyttes til den faglige klub, for at få kontakt til jer og sige, kom ind og lad os få en snak om det. Fordi i mange tilfælde, så er der nemlig forretninger, hvor enten I fra bestyrelsen eller andre typer af relationer kan berettiges til, at prisen den falder til 300 kroner. Altså en rabat på 75%. Så vi kan komme ned på noget, som vi håber vil være mere appetitligt for jer. Og derfor så er det sådan, at vi vil kraftigt opfordre jer til, at de er, som er til stede i aften, eller kender nogen, der også har, der bøvler med det her hjemme, så tag kontakt til os i den kundeenhed, I er knyttet til. Få en snak med rådgiveren, så skal vi se, om ikke vi kan finde en løsning, som passer. Men jeg håber, I forstår, med de ekspansionsplaner, der er det vigtigt, at vi for at kunne være en socialt ansvarlig bank, der skal vi masseproducere på en væsentlig større klinge. Så skal vi masseproducere noget, hvor det er, vi har omkostningsdækning. Og så forhåbentlig også få en masse ny forretning ind, fordi flere og flere synes, at det er den rigtige bank at være kunde i. Og og jeg håber, at jeg her kom frem også til dine forhold, Torben. Jeg synes, din forklaring, den får jo en til at tænke, fuck os også, det var en mandagsudgave af det, der skulle have været en god oplevelse, men det har altså noget at gøre med den her kompleksitet, der er. Så med disse ord, så vil jeg gerne gå videre til spørgsmålet, som Lars Nielsen kom med. Det er sådan, Lars, at altså, vi kan jo fordele, altså den del af bankens indtjening, som hvor vi gerne vil sige, vi siger jo, at vi skal være en lønsom bank, for at vi kan også udøve vores sociale ansvarlighed. Den kan udmøntes på mange, mange forskellige måder. Jeg kan for eksempel sige, at hvis vi kigger helt nøgternt på vores indlånsrenter, så er vi faktisk et af de lidt færre institutter, som giver en kreditrente selv, for små lønkontoindestående, men ganske vist kun 0,25%. Og så har vi lidt højere oppe, og det ved jeg godt, du ved, så har vi også en rente på 0,75 for beløb over 100.000. Og jeg vil gerne sige, at jeg synes, dit indlæg det er meget, meget velgennemarbejdet. Vi har også læst, når du har skrevet om det med stor ilhu og sådan noget, så det må du endelig vide, at det synes vi faktisk, at du gør rigtig godt. Men når vi skal prøve at udtrykke, hvordan at vi får den del, at banken ikke skal bruge til andre formål, herunder jo også afkast til jer aktionærer, som blandt andet er her i aften, så synes vi, at hvis vi for eksempel tager en person, som vi har 330.000 af private kunder, så er gennemsnitsindestående på lønkonti er 35.000 i øjeblikket. Der er faktisk rigtig, rigtig mange af vores kunder, som har flyttet over til vores opsparingskonti, som kan give helt op til 2,2% i rente. Men på de lønkonti, hvor det er, der stadigvæk står ca. 35.000, der kan man så sige, at hvis vi gav hele 2% mere, det er bare for lige at regne sammen med jer, så vil kunden, den enkelte kunde, hvis man var en gennemsnitskunde, vil man kunne få 700 kroner i renteindtægt. Men alene det at drive en lønkonto med betalingskort, netbank og mobilbank, det koster, hvis vi sådan en bankdame mand, der skal sidde og regne det her ud, hvor krydser sig, kommer vi op et sted mellem 2.000 og 2.500 kroner. Så på den måde kan man jo sige, at der har vi jo vist en social ansvarlighed ved, at vi siger, jamen, den her skæring af, at der er et produkt, hvor det er, vi tjener på, og et andet, hvor det er, at vi sætter til på, for at vise, at vi gerne vil være en særlig bank. Det tilbageviser ikke dit samlede ønske om, at vi skulle være bank for mange flere,
Men der kan jeg så sige, at det konkurrencebillede, der er ved at opstå i øjeblikket, som vi ser tydeligt, det er, at når det er, at nogen af jer eller jeres familie og venner skal have ny bil, eller skal flytte bolig, skal have nogle af det, vi kunne kalde nogle kerneydelser, så ser vi, at der er en meget skarp konkurrence i gang. Og vi vil meget hellere bruge den øgede indtjeningsmarginal, der er i øjeblikket, forudsat at det renteniveau, der er i øjeblikket, vedbliver med at være så højt, som det er. Men lad os nu ikke tage det element ind. Så vil vi meget hellere bruge det til at være knivskarpe på nogle af de områder, hvor det er, vi siger, i Arbejdernes Landsbank, der vil vi ikke tolerere, at vi kommer til at miste en eneste kunde fra her efterdags på grund af konkurrenceforholdene. Så vi vil være med hele vejen hjem, også hvis vi skal ud og have markedsandele. Så jeg vil blot sige, Lars, at man kan med respekt, man kan vende dine synspunkter, kan man vende, det kan udmøntes på mange forskellige måder, hvor at I som aktionærer og selvfølgelig bankens bestyrelse ønsker at få en så bred måde som muligt at komme ud og udøve sin sociale ansvarlighed. Jesper, du har jo også fået belyst det her. Stor respekt. Kom ned og lad os snakke om det dernede, fordi vi har altså nogle forskellige metoder til de meget små foreninger og klubber, og det gælder også dig, Grete, så jeg tror, at det her det skal være en opfordring til, at vi tager en snak om det, og så finder vi den løsning, som vil gælde i hele landet for alle klubber og foreninger, men som I vil finde retfærdigt, når snakken den er omme. Tak for jeres opmærksomhed. Tak for det, Jan. Der er ikke andre, der har skrevet sig ind med spørgsmål eller bemærkninger, inden jeg går til afstemning om punkterne 2, 3 og 4 på dagsordenen. Så vil jeg lige give vores formand mulighed for at runde beretningen af. Så værsgo, Claus. Ja, tak. Også fra min side af, tak for spørgsmålene. Og nu skal I jo ikke opfatte det sådan, at jeg river røven af nogen direktion her. For det er slet ikke min... at det er ikke det, jeg vil. Men vi har haft drøftet det her med de her gebyrer i forhold til små foreninger, i forhold til faglige foreninger. For I ved jo godt, hvem der sidder i bestyrelsen. Altså, jeg mener Henning, Anja, Ole og mig. Vi har jo ingen intentioner. Som i ingen intentioner om at kvæle det foreningsarbejde, der foregår hverken på arbejdspladserne eller nogen som helst andre steder. Så det her, det er nok lidt, noget lidt kommunikativt, at vi skulle have været lidt skarpere lige nøjagtigt på den løsning, der er kommet ud her. Men jeg er altså blevet overbevist om, og det er sagt fra et helt ærligt hjerte, at det her, det bliver godt for de små foreninger, også på sigt. Og som Jan sagde, er der folk i små foreningers bestyrelser, som også har Arbejdernes Landsbank, så kan vi sætte gebyrerne helt ned til størrelsesorden 300 kroner. Og allerede ved de 1200 kroner skal jeg lige sige, at vi er rigtig, rigtig konkurrencedygtige. Der er det faktisk svært at finde en anden bank, hvor man kan få det her produkt til foreningerne billigere. Og så er planen jo at videreudvikle, for prøv at snakke med jeres, ja, Grete, din mand var kasserer, var det ikke rigtigt? Ja. Altså, når der nu bliver skiftet ud i sådan en lille bestyrelse, en lille forening her, altså det papirarbejde, der kommer der, det bliver fint. Altså, min ekskone, hun var også kasserer i Skamby Boldklub. Altså, det var jo et helvede, altså, hvad der skulle underskrives og blanketter. Det kunne være, der var en, der var gået lidt i vrede også, og så var han i øvrigt, eller hun, svær at få fat i, når man så skulle have en underskrift på nogle papirer. Alt det her, det prøver vi nu at arbejde med, om vi kan gøre mere digitalt, sådan at det kan køres på en meget mere smooth måde, fordi det skal være nemmere at være kasserer og bestyrelsesmedlemmer i små foreninger. Det er sådan set det, der er bestyrelsens holdning til det her. Og at vi så lige har ramt den en lille smule skævt i den her forbindelse, det må I bære over med. Vi skal nok få den her op at køre på skinnerne igen. Og så vil jeg bare lige sige, altså helt kort, for jeg synes også, at det er godt, Lars, at rejse den her diskussion med rentemarginalen. Vi har de her diskussioner tit i bestyrelsen også. Altså en af års kæpheste rækker faktisk helt tilbage til 1979. Jeg kom selv på arbejdsmarkedet i 1980.
der diskuterede de det ude på den arbejdsplads, jeg startede på. Stadigvæk. Nu fik vi ikke brune poser mere. Hæft noget lort. Der var to grupper. Den ene gruppe var irriteret over konen, så fandt ud af, hvad man tjente. Det var nok cirka halvdelen. Den anden gruppe var rigtig, rigtig irriteret over, at det her det kom til at koste penge på et eller andet tidspunkt. Altså som fagforeningsfolk på den virksomhed, jeg var på, som var meget fagligt orienteret, der var der mange, der var helt skarpe på, at på et eller andet tidspunkt kostede det os penge at få løn. Det er vi jo den sidste bank, der ikke tager i dag. Dengang lovede alle banker, kommer aldrig til at koste penge. Jeg endda lige ved at sige, og jeg har ikke fået det undersøgt, det skal jeg lige sige, jeg endda lige ved at sige, man helt fra statens side også sagde, at det kommer aldrig til at koste penge. Men det har der altså gjort i alle banker. Altså de overenskomster, vi og vores kollegaer forhandler, dem tager bankerne penge ud af, for at du får udbetalt din løn på en konto i alle andre banker, undtagen Arbejdernes Landsbank. Derfor er det rigtig vigtigt for os, at vi fastholder den gratis mulighed, der er for alle at kunne få et kort, få sat sin løn ind og få hævet den igen. Og så rentemarginalen, der må man flytte pengene fra den konto, som man har gratis, over på en af de opsparingskontorer, som er, som Jan redegjorde for, kunne give helt op til små 2%. Så det her er faktisk lidt strategisk også for Arbejdernes Landsbank, for vi kan ikke give renter på alle de kort og kontier, hvor vi ikke tager nogen penge, fordi vi ikke vil stjæle folks løn, fordi de skal have løn. Men til gengæld må de så flytte, hvis de har for mange penge stående, over på en anden konto, hvor de kan få lidt højere renter. Men tak for debatten. Tak for det, Claus. Så tror jeg, vi er ved at være nået så langt, at vi kan tage stilling til dagsordens punkt 2, 3 og 4. Det er meget sjovt, jeg sidder i bestyrelser i mange andre virksomheder og også dirigent på generalforsamlinger i andre virksomheder. Og punkt 4 har der ikke været nogen kommentar til. Mange andre steder, der er det, der har størst interesse. Fordi det er jo det forslag om, at vi udbetaler et udbytte på 25 øre for hver krone, I har købt aktier for. Men det tager jeg som udtryk for, at det er der ikke stor utilfredshed med. Men lad os nu se. Nu sender jeg beretning, årsrapport og forslaget til anvendelse af overskud, altså udløjet og udbytte til afstemning. Og hvem kan stemme for? Det vil jeg tillade mig at notere, det er vedtaget med et stort flertal. Så kommer vi til dagsordens punkt 5, og det er godkendelsen af bestyrelsens vederlag for det indeværende år. Claus var inde på det i sin beretning. Det er noget nyt, at vi har det som et særskilt punkt her på generalforsamlingen, og at generalforsamlingen særskilt skal forholde sig til bestyrelsens vederlag. Fra bestyrelsens side der foreslår vi, at vederlaget for arbejde i bestyrelsen det fortsætter uændret i forhold til regnskabsåret 2023, og størrelsen af de vederlag det fremgår af den udsendte dagsorden. Så jeg skal spørge generalforsamlingen, om der er bemærkninger eller til forslaget om bestyrelsens vederlag. Og hvis ikke det er tilfældet, så vil jeg spørge, om forslaget kan godkendes. Det er godkendt, og tak for det. Så går vi videre til dagsordens punkt 6. Og det er behandling af de fremkommende forslag. Og som jeg nævnte i min indledning, så er der alene forslag fra bestyrelsen. Der er i alt 4 forslag, som alle er udsendt med dagsordenen, og dem behandler vi enkeltvis. Det første forslag, forslag 6a, det vedrører bestyrelsens bemyndigelse til at foretage kapitalforhøjelser i vedtægternes paragraf 4, og det svarer jo til det forslag, vi har haft med på generalforsamlingen, kan man sige, det rækker et år frem ad gangen. Og forslaget lyder som følger. Den eksisterende bemyndigelse til bestyrelsen til at foretage kapitalforhøjelser i vedtægternes paragraf 4 udløber den 11. marts 2024. Bestyrelsen indstiller derfor, at generalforsamlingen vedtager en ny bemyndigelse til bestyrelsen til i perioden indtil 24. marts 2025 af en eller flere gange at udvide aktiekapitalen med indtil 500 millioner kroner med fortegningsret for selskabets eksisterende aktionærer. Fordi
aktier, der udstedes i henhold til bemyndigelsen, skal gælde, at 1. der skal gives bankens aktionærer forholdsmæssig fortrinsret til tegning af de nye aktier. 2. der skal ikke kunne ske delvis indbetaling af de nye aktier. 3. der skal med hensyn til rettigheder, indløselighed og omsættelighed gælde de samme regler som for øvrige aktier. 4. der skal ikke gælde indskrænkninger i de nye aktionærers fortegningsret ved fremtidige forhøjelser. 5. de nye aktionærer, der er omsætningspapirer, udstedes på navn. Den frist, inden for hvilken ovennævnte fortegningsret skal udnyttes, tegningstidspunkt og øvrige vilkår fastsættes af bestyrelsen. Under iagttagelse af vilkårene herfor i den til enhver tid gældende lovgivning, er bestyrelsen bemyndiget til at lade banken modtage kapitalindskud, som kan medregnes ved opgørelsen af bankens basiskapital. Bestyrelsen bemyndiges til at foretage de af kapitaludvidelsen nødvendige vedtægtsændringer. Den nye bemyndigelse indsættes i vedtægternes paragraf 4 som erstatning for den nuværende bemyndigelse i vedtægternes paragraf 4 andet afsnit og frem efter. Og så skal jeg starte med at spørge, om der er bemærkninger til forslaget. Og hvis ikke det er tilfældet, så skal jeg høre, om vi kan godkende forslaget. Og det kan vi. Tak for det. Så går vi til det andet af de fire forslag, forslag 6b, der omhandler en opdatering af vedtægternes paragraf 6, afsnit 5-10, og det indeholder de nærmere krav for elektronisk kommunikation og dokumentudveksling imellem banken og bankens aktionærer. Forslaget indebærer, som det fremgår af indkaldelsen, at der ikke vil blive sendt fysiske breve eller breve ud via e-boks til generalforsamlingen næste år. I skal som aktionærer derfor holde jer orienteret om generalforsamlingen via bankens hjemmeside, men jeg kan oplyse, at næste års generalforsamling det er den 24. marts 2025. Og forslaget til de nye bestemmelser i vedtægterne paragraf 6, afsnit 5-10, lyder som følger. Al kommunikation fra banken til aktionærerne herunder indkaldelser til ordinære og ekstraordinære generalforsamlinger, forslag til vedtægtsændringer, dagsorden, tegningslister, årsrapporter, selskabsmeddelelser, adgangskort, fuldmagter samt andre oplysninger mellem banken og aktionærerne kan, hvor ikke andet følger af lovgivningen, ske ved elektronisk dokumentudveksling og elektronisk post, elektronisk kommunikation via bankens hjemmeside albank.dk. Bankens aktionærportal og eller via e-mail. Generelle meddelelser vil være tilgængelige for aktionærerne på bankens hjemmeside albank.dk, med mindre andet følger af lovgivningen. Banken kan til enhver tid vælge at kommunikere med almindelig post som supplement eller alternativ til elektronisk kommunikation. Den enkelte aktionær er forpligtet til at sikre, at banken til enhver tid er i besiddelse af korrekt elektronisk kontaktinformation herunder e-mailadresse. Brevstemmer, afgivelse af fuldmagt, bestilling af adgangskort eller adgangskode til rådgiver og eller aktionærs egen deltagelse på generalforsamlinger skal ske via bankens aktionærportal. Spørgsmål fra aktionærer om dagsordens punkter eller bankens stilling i øvrigt, krav om optagelse af et bestemt emne på dagsorden til ordinær generalforsamling, begæring om afholdelse af ekstraordinær generalforsamling samt opstilling i forbindelse med valg til bestyrelsen kan sendes med e-mail til 53 0127@albank.dk. Aktionærerne kan finde oplysninger om systemkrav og fremgangsmåden ved elektronisk kommunikation på bankens hjemmeside albank.dk. Og der skal jeg også spørge, om der er bemærkninger til forslaget. Og hvis ikke det er tilfældet, så vil vi høre, om vi kan vedtage forslaget. Og det er vedtaget. Tak for det. Det tredje forslag, forslag 6c, det er en opdatering af vedtægternes paragraf 15, der vedrører dagsordenen for generalforsamlingen. Og det er jo i lyset af, at der er også på generalforsamlingen her kommet nogle nye selvstændige punkter, som vi skal have på efter lovgivningen hvert år. Så der er en opdatering, sådan så vedtægternes paragraf 15 foreslår, vi kommer til at lyde som følger. Dagsordenen for den ordinære generalforsamling skal omfatte 1. valg af dirigent, 2. beretning om bankens virksomhed i det forløbende år, 3. forelæggelse af den reviderede årsrapport med revisionspåtegning jævnfør paragraf 21 afsnit 2 til godkendelse, 4. forslag om anvendelse af overskud inden for de paragraf 22 fastsatte rammer eller om dækning af underskud i henhold til den godkendte årsrapport, 5. godkendelse af bestyrelsens vederlag for indeværende regnskabsår, 6. behandling af fremkommende forslag, 7. valg af medlemmer til bestyrelsen, 8. valg af revisor. Også her skal jeg spørge, om der er bemærkninger til forslaget.
Og hvis ikke det er tilfældet, så skal jeg høre, om forslaget kan vedtages. Det er vedtaget, og også tak for det. Det sidste forslag, 6D, det er også det, som vores formand var inde på i sin beretning, nemlig bankens lønpolitik. Den er blevet opdateret. Og det er også noget nyt, at selve lønpolitikken, indholdet af den, begrundes og forklares her på generalforsamlingen. Vi har bestræbt os på at lave en lønpolitik for AL Bank og AL Finans, der er enkel og transparent. Som Claus Jensen var inde på i sin beretning, så gør vi ikke brug af særlige aflønnings- og incitamentsordninger. Udgangspunktet for lønpolitikken, det er ordentlighed i lønfastsættelsen og honorering med lige løn for arbejde af samme værdi. Løn fastsættes på et niveau, der skønnes at være markedskonformt med sektoren. Derudover har vi fokus på at have en forsvarlig lønpolitik, der ikke tilskynder til overdreven risikovillighed. For at understøtte den strategiske retning og målsætningen om at være en attraktiv arbejdsplads, der kan tiltrække og motivere og fastholde de rigtige medarbejdere, så er det i overensstemmelse med lønpolitikken muligt at belønne den ekstraordinære indsats med engangsvederlag. Og det er også muligt at benytte fastholdelsesgodtgørelse i situationer, hvor fastholdelse skønnes at være kritisk for driften, for viden og for kompetenceniveauerne. I forhold til lønpolitikken, der blev godkendt på generalforsamlingen sidste år, er der lavet nogle større ændringer. Først og fremmest så er lønpolitikken tilrettet i overensstemmelse med den nye overenskomst, vi har indgået med medarbejderne. I den nye overenskomst er der ikke længere en bonusordning, det var der i den gamle. Nyansættelsesgodtgørelse er ikke længere en del af lønpolitikken. Der er indarbejdet yderligere indhold, der vedrører strategi og samfundsansvar. Det er præciseret, hvilke kriterier der lægges vægt på i forbindelse med lønfastsættelse for medarbejdere og for direktionen, ligesom kriterierne for ekstraordinær belønning er præciseret, og der er fastsat en øvre grænse for det. Så er der foretaget en revurdering af væsentlige risikotagere med vægtning af den reelle beslutningskompetence i vurderingen. Og hele lønpolitikken den er også tilgængelig på bankens hjemmeside. Jeg skal høre også vedrørende det her forslag, om der er bemærkninger til lønpolitikken. Og hvis ikke det er tilfældet, så skal jeg høre, om generalforsamlingen kan godkende lønpolitikken. Og det kan vi, det er godkendt. Tak for det. Så vil jeg gå videre til dagsordenens punkt 7, og det er valg af medlemmer til bestyrelsen. Bestyrelsen den består aktuelt af 14 medlemmer, hvoraf de fire er valgt af og blandt bankens medarbejdere, og 10 af medlemmerne er valgt af bankens ejere på den sidste generalforsamling. Bestyrelsen indstiller alle de generalforsamlingsvalgte medlemmer af bestyrelsen til genvalg. Der foreslås altså ikke nogen ændringer til den del af den siddende bestyrelse, der vælges af bankens aktionærer. Så skal jeg høre, om der er nogen spørgsmål eller kommentarer til bestyrelsens indstilling omkring valg eller genvalg af de generalforsamlingsvalgte bestyrelsesmedlemmer. Og hvis ikke det er tilfældet, så vil jeg høre, om vi kan godkende, at de af bestyrelsen indstillede personer genvælges som de generalforsamlingsvalgte medlemmer af bankens bestyrelse. De eller vi er valgt, og tak for det. Så kommer vi til dagsordens punkt 8, og det er valg af revisor. Og der indstiller bestyrelsen, at vi genvælger EY som revisor. Og der skal jeg høre, om vi kan godkende, at EY bliver valgt eller genvalgt som revisor. Og de er genvalgt. Og som noget nyt, så skal generalforsamlingen også vælge en bæredygtighedsrevisor, og der indstiller vi fra bestyrelsens side, at det også er EY, der vælges som bæredygtighedsrevisor.
Og der skal jeg også høre, om I kan godkende bestyrelsens indstilling. Mange tak for det. Så når vi til det sidste punkt på dagsordenen, dagsordens punkt 9, og det er, hvor jeg beder som dirigent for generalforsamlingen om at få bemyndigelse til at foretage anmeldelser af de vedtægtsændringer, som vi lige har vedtaget til Erhvervsstyrelsen. Så der skal jeg spørge, om jeg kan få en sådan bemyndigelse. Det kunne jeg, og mange tak for det. Det betyder, at vi er dagsordenen igennem, og derfor så er vi også færdige med generalforsamlingen. Jeg vil takke for god ro og orden, og som nævnt, så bliver generalforsamlingen i banken næste år mandag den 24. marts 2025. Der bliver serveret lige nu en let buffet lige ude ved siden af, men jeg skal lige bede om bestyrelsen, altså hele bestyrelsen, de samler sig heroppe ved podiet, så vi kan konstituere os, inden vi er helt færdige for i dag. Men mange tak for i aften og på gensyn i 2025.